Low-key. Nu går vi ud og henter flere ting. Okay. Bro, den gør det igen. Ja, og bare lige, jeg er ret sikker på, at... Hey, jo! Den kastede! Den kastede med noget. Det er de her. Jeg er ret sikker på, at jeg også lagde det der papir. Jo, her. Okay. Sluk lyset. Bro, sluk lyset. Bro. Wow! Hey, nå, den gør ikke noget. Den her flashlight bugger. Nu vælter den sikkert. Can you write? Are you here? Nice. Min ven er tilbage. Er han tilbage? Ja. Okay. Low-key, this is crazy. Kan vi finde håndte et item? Ja. Jeg kigger ned i kælderen. Hej Miki igen. Kig i garagen. Garagen. Check in the garage. Der er den så ikke. Fuck, hvad er det der? Jeg så den. Nej. Jeg så den. Can you suck? Give me knowledge. Nej, stop ikke igen. Can you suck? Can you suck? Oh my god. Do you like dick? Do you like dick? Okay. Do you like dick? Oh, Can are you? Suck? Hey! Prøv lige at spørge om den er gay. Nu gør den det igen. Vi skal lige ned i kælderen og tage den der breaker på. Så vi skal lige spørge om den er bøs. Prøv lige at spørge om den er gay, når det er. Are you gay? Kom herind. Vi skal spørge dem om noget. Okay. Do you like... Knowledge? Den knækkede lige. Ikke mig igen! De dumme svin. Bro, det er altid mig. Du skal se det lige før, der spurgte hvem den kunne sutte. Så går den ind, åbner døren, jeg kigger sådan på ham sådan, fuck. Så tager den mig og ikke ham. Jeg får åbne dør, han er gav. Bro, hvad lever han? Oh, what the fuck?
Morten, eh? Jo, guys, følg lige mig på Twitch, hvis I ikke allerede gør det.